Let me show you something. I dag, for fanden, Søren. I dag skal vi lave ceviche. Ja. Det kan jeg virkelig godt lide. Det er sådan en ret klassisk ting, jeg har fået det mange steder. En af de gange, hvor jeg har fået det værst, og var faktisk også der, hvor jeg fået det bedst, det var, at jeg var i Bolivia og besøg en restaurant, der hed Gusto. Hvor jeg fik lov at være, fordi at, det er Claus Meyer, der har den. Startet den i hvert fald, så fik jeg lov at komme ned og være en del af det i nogle dage. Mega sindssygt sted. 4200 meters højt, eller vanvittigt sted. Nå. Jo, det er super fedt. Og så kan man så sige, jamen laver de ceviche i Bolivia? Fordi hey, nu er jeg jo geografisk udfordret af en anden verden, men hvis man nu ved, hvor Bolivia ligger, så ved man også, at det er ikke sådan, fordi der ligger så meget vand rundt omkring. Ui. Men de laver rigtig meget ceviche dernede, og det gør man jo af flere år til. Men en ting der er jo lidt for at få tingene til at holde sig lidt mere, end man ellers, altså, så fisken ikke rødner. Basically. Det problem har vi ikke i Danmark. Så jeg har købt noget torsk. God Vesterhavs torsk. Den har lige været smut i fryseren. Det er sådan lidt igen et temperamentsspørgsmål. Jeg kan ikke opfordre til, at man ikke skal gøre det, fordi det er ligesom med sushi. Det skal gerne have været frosset først. Og der er noget med orm og alt muligt. Den har været frosset først. Og så er det egentlig sgu bare at køre derudad. Da jeg fik det i Bolivia, der er det jo sådan noget med, at der er 40 grader, da jeg var der. Åh nej. Jo. Og så rammer man en eller anden food truck, du ved. Og man har snakket med de lokale og sådan noget, og de er bare sådan, hey, ja, du skal prøve noget ceviche. Og det skal man jo. Og det gik rigtig, rigtig godt mange gange, jeg vil også sige, og det smagte absurd godt meget af tiden. Der var også nogle gange, hvor det smagte godt nok, men åh, man kan blive syg. Ja, jeg fik en del tacos, da jeg var i Mexico. Og jeg fik 700 gode tacos, men nummer 701. Knap så god. Knap. Ja. Nå, men nu har jeg har så, det kan man jo gøre, som man vil. Jeg har rullet det her sådan lidt stramt op, så det får lidt form. Det er fuldstændig ligegyldigt. Så skærer man det bare. Nu er den her stadigvæk sådan, den vågne ser vil bemærke, at den stadigvæk er en lille smule forskning med den. Det gør ikke så meget. Det gør det bare lidt nemmere at skære. Så skærer man det bare tyndt. Man kan også, og nu kan vi lige så godt lige flytte det her. Ups. Hvis man nu mere er til, at man skal skære det sådan lidt langt, må man jo bare gøre det. Skære det på tværs, så man får sådan nogle. Så får man sådan lidt gravet røde laks-effekten, hvis man heller vil det. Altså, jeg skal lige høre, mens du står og skærer, hvor ondt i maven fik du af den der taco? Eller den der ceviche? Jamen, det var faktisk ikke så galt for mig, men der var et par andre med, der var virkelig, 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 altså virkelig blev syge. Sådan, du ved, 2 dage på hotellet-agtigt syge. Og det var simpelthen så synd for dem, fordi i forvejen, så var de mega, mega højt syge, fordi det er jo 4400 eller 42, et eller andet. Man bliver i hvert fald syg. Kan man blive. Så får man sådan en kop te, og så siger det lokalt, jeg skal bare drikke det her, så jeg skal bare se, så er du bare rask igen. Og det skal jeg bare sige. Det var sådan 2 tøser fra København, og det hjalp ikke en skid, for at sige det mildt. Så dem så jeg faktisk ikke så meget til, men det var en anden snak. Jeg fik bare lige lidt ondt i mouse, og så kørte det. Ikke så meget ondt i mouse-snak, Anders. Sorry, det er et madprogram for yes, for helvede. Man får ikke dårlig mad af det her, det lover. Next up, så lægger man sin fisk op sådan her. Og det bestemmer man lidt selv, hvordan man gør. Man kan lave det i en boks, man kan lave det i en skål, man kan lave det på en plade. Whatever man sådan ligesom føler for. Jeg kan bare godt lige bare lave det på det, hvor det sådan ligesom skal serveres. Så lad os nu sige, at jeg stod derhjemme klokken 3 om eftermiddagen, og min familie skulle spise klokken 6, eller min date kom klokken 6, eller whatever. Så er det der, vi er. Det er sådan cirka en 3 timer undervejs. Så skal man lige vaske det her. Jeg synes egentlig, at man kan lave det her på alle mulige måder. Og det skal man selvfølgelig bare føle sig fri til at gøre. Jeg kan rigtig godt lide det, hvor man bare har lime, citron. Igen, køb noget ordentligt. Så man ikke er sprøjtet. Det her det er øko, og det er vasket. Så skal vi have avocado, vi skal have små, sådan lidt forårsløg. Og så har jeg bare koriander, lidt lime. Det her det er lime. Det er lime, Anders. Lime one on one. Lime og dild for helvede. Og koriander. Så det vi ruller med nu, det er, at vi kører egentlig bare skallen på. Jeg vil sige, at hvis man nu har sådan et rivejern her, der, så er det altså klart nemmere end den der store trekantede box grater, man kender, synes jeg. Men det er sådan lidt et temperamentsspørgsmål igen. Hvad siger du til folk, der ikke kan lide koriander egentlig? Jeg fatter det simpelthen ikke. Altså,
det forstår jeg. Jeg forstår ikke en skid af det. Altså, men det, jeg kan sige, der er håb for enden af tunnelen, fordi jeg havde det med lavendel på samme måde. At hver gang der er nogen, der lavede noget til mig med lavendel, så synes jeg, det smagte af sæbe, og jeg tror, der er mange, der har den med koriander også. Jeg elsker koriander. Man kan jo også godt ikke kunne lide koriander, så stadigvæk være et ordentligt menneske. Altså, det er jo ikke der, jeg vil hen. Det lugter det lidt af, men ikke nødvendigvis helt. Apropos smell of vision, så lugter det her fandme fløjtende godt. Cool. Så har man revet skallen udover. Skal man egentlig bare have saften af dem her. Og det er sådan ligesom trin 1. Der er ligesom to trin i sådan noget her. Fisken, det der skal tilberede det her, det er syren i dem her. Så den skal ligesom være klar først. Sættes til side, så laver vi vores topping. Og så bare sådan til allersidst, ups, så vender man det lige sammen. Jeg bryder mig ikke om, det ligger for meget sammen, fordi så bliver det sådan en stor mishmash. Det hele kommer til at smage lidt af det samme. Vi skal gerne have sådan, beholde sådan lidt tekstur i løg og ting og sager. Og lige snart det kommer ned og bliver blandet med det her, så mister det altså lidt af det, fordi der både er lidt salt og der er lidt syre i dem her og sådan noget, så derfor bliver det lidt blødt. Så vi skal egentlig bare have saften fra dem her over på den her. Der kan det være en god idé, det gør sådan. Eller bare sådan klemme det, hvis man bare sådan er rigtig stærk. Det er ikke. Hvis man nu er Toms Rod, så bare gør sådan her. Så bare springer i luften. Ja, fuldstændig. Jeg tror, jeg har hørt, at Thomas Rod, han klemmer sådan en her rigtig hårdt, så bliver avocadoen så bange, at den skralder sig selv. Det er det. Jamen, det har jeg hørt. Ej, undskyld, Thomas. Bare fordi han er så fucking stærk. Sej, mand. Så det deler vi dem her. Så kan man med fordel lige finde en sigte, hvis man har sådan noget. Eller man kan være virkelig opmærksom. Vi kører med nummer 2. Vi gider jo ikke have kerner med. Så kan man sige, hey, kunne man ikke bare lave det i en skål ved siden af, så man bare rev det hele ned i en skål og pressede det her ned oveni? Skal det hele foregå oven på tallerkenen? Så bare sige, hey, kom sagtens. Se nu der, Anders. Ja. Det er sgu meget hyggeligt. Hvis man nu for eksempel har en virkelig sart E3-bordplade derhjemme, så kunne det godt ske, at man skulle være med gris helt så meget, som jeg har gjort her. Det er dårligt for bur og rød. Hey, næste. På køl med ham her. 3 timer. Småkage. Dan dan dan. Yes, så skal vi lave en lille løg, avocado, salat, ting, som sådan en topping. Det kan være alle mulige løg, nu har jeg bare taget dem her. De lå hjemme i køleskabet, så tænker jeg, hey, Anders og mig, vi skal lave ceviche i dag. Skal jeg ikke på det her på? Igen, snit, snit. Hvis man nu mere er til sådan en her, så gør man jo bare det. At man gerne vil have, at det skal se sådan her. Så kan man bare gøre det. Jeg kan bare godt lide, at det sådan er helt. Så jeg laver sådan en blanding. Hey Anders, skulle jeg tage en større kniv til dig? Det kunne du godt have gjort. Det havde været fedt at tage. Jeg skulle tage en større kniv. Hvorfor ville det have været bedre? Ej, sjov. Problemet er jo lidt her, når jeg gør sådan her. Kan jeg se? Mm-hmm. Så skal den ikke igennem, fordi mine fede fingre er i vejen. Så havde jeg nogle større kniv. Og så kunne man meget bedre se. Det er en meget bedre følelse. Så lækkert der. Cool. En lille skål med det her. Næste. Citron. Nej, det er dild. Det må man altså godt. Det kan være alt muligt igen. Jeg synes, det, altså dild kan være alt muligt. Forstå mig på den måde, at det her, det kunne sagtens være persille, eller basilikum, eller løvestik, eller whatnot. Men jeg synes ligesom, koriander hører sig sådan lidt til. Men kan bare ikke lide koriander, René? Nej. Go fuck yourself. Så laver vi en egen ceviche, du ved. Det er også okay, at man ikke kan lide koriander, men så kan man bare putte alt muligt andet i. Det er nok sæbefaktoren. Jeg tror, folk de tænder helt af på. Jeg forstår ikke, man synes, det lugter af sæbe. Seriøst. Jeg har aldrig haft sådan en sæbe. Jeg har til gengæld haft en sæbe, der lugter lavendel, dufter, whatever. Cool. Så ser den egentlig bare sådan ned. Vopse, vopse, vopse. Det dufter. Det er fløjtende godt, synes jeg. Så er der ham her, den gode avocado. Det er super ambivalent med avocadoer. Det der med, at... Det er sygt dårligt for miljøet. Det er nemlig sygt dårligt for miljøet, og det gør vi også lige lidt. Så nu spiser vi 2 avocadoer til 6 mand, 5 mand, whatever vi er. Og så lad være med at spise avocado resten af måneden. Okay? Så skal jeg nok spise nogle kaniner og noget, som er monster bæredygtige. Er det det? Ja, kaniner. Ja, helt vildt. Det burde vi bare spise helt vildt alle sammen. De formerer sig helt sindssygt, og de spiser ikke noget, vi kunne... Okay, nu står bare klog eller andet. Men jeg ved, det er bæredygtigt. Alle kender det her trick, fordi det er 1000 år gammelt. Haps. Ui. Haps. Haps. Og så, hvis man lige gør sådan her, så... Sådan her, når man har en avocado.
Så kan man da bare blive ansat på John the Juice. Øj! Kan vi bare lige en tonacado her? Kan du ikke skrue helt vildt højt op for musikken? Sådan uanstændigt højt op for musikken. Og så finde noget rigtig dårligt. Jeg tænker, Avicii med Levels. Så skal jeg stå og bede. Jeg skal bede om en sex me up og en fist me. Når det så er sagt, jeg siger hver år til mine unger, når vi skal, og nu kæft, nu smider jeg morgen i bussen. Du ved, når de har fødselsdag, så må de spise, hvor de nu, hvor vi nu gerne vil, ikke? Smuk sagt. Hvor vil du gerne have at spise med din fødselsdag? Så vil jeg bare gerne på John the Juice. Så får vi bare lidt dem her ud, lige stille. Whoopsie, whoopsie, whoopsie. Nu kager du bare med lidt salt og en lille bitte smule sådan citron på. Ja, det fejler bare ikke en skid. Men vi har dårlig samvittighed over det, specielt efter Netflix, de lavede den der dokumentar. Salt. Okay. Eller peber. Peber. Og salt. Så mushe, men jeg må godt lige sådan smash det lidt, synes jeg. Det kan jeg sgu meget godt lide. Nu giver jeg det bare lige lidt olie. Man kan bruge hvad som helst af olie, egentlig. Hvad man sådan lige føler for. Jeg lavede en olie, der er lavet på citron-timian. For længe, længe, længe siden. Den er bare sådan aromatisk, skøn. Giver vi dem bare lige et par sips af det. Og bum. Så er man faktisk klar, ikke? Altså, så lad os sige, man har gjort det. Hvor lang tid tog det? 10 minutter, Anders? Ja. Sådan noget. Så kan man jo bare, lad os nu sige, man gik og ventede på en date, eller man gik og ventede på nogle venner eller noget. Så kan man bruge tiden nu på at gå i bad, måske drikke et glas vin, hvis der er noget Champions League, man ser den slags. Eller, for eksempel drikke det. Eller se en video, hvor jeg laver en grøn olie. Who knows? Oh ja. Yeah. Den er der ikke endnu, men altså, hallo. Kan vi, ja. Og så tror jeg bare, vi skal sige, 3 timer senere. Har du set den her, Anders? Altså, mit liv det er komplet. Kæft, det er fantastisk. Så napper man sin ceviche på køleskabet. Bum. Den ligner sig selv, bortset fra, at man kan næsten sådan se, fisken er sådan helt hvid. Sådan emaljeret, om man vil. Og så det betyder det faktisk, at den er færdig. Xing, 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 xing. Ui. Det dufter altså. Ja, det dufter nemlig godt, ikke? Og så ruller vi med avocadoen. Der kan man så godt få lidt gratte fingre af. Men det er okay. Det er jo sådan noget old school mad, så det, på den måde må det godt være sådan lidt... at man, det må godt lide, man egentlig bare har tabt det på. Cool, færdig med avocadoen. Så har vi vores løg her. De får lige en... Hvad var det for en olie? Det er faktisk den samme. Citron, timian, olien. Så er man klar til det. Fordel, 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 fordel. Sidste. Vores dild. Vores koriander. Det skal bare være svinger. Så er der værsgo. Ej. Ja. Så kommer fruen hjem, og du ved, at man har lavet mad. Og man kunne lige gøre sådan her. Bum. Ui. Det er fandme nemme point. Er du sindssyg? Alle kan lave det der. I hele verden. Hvor skal man købe fisken henne? Altså, hvad tænker du? Man skal bare lige gode venner. Sådan er det med alting. Bliv gode venner med din slagter. Bliv gode venner med din fiskemand. Du ved. Brug nogle penge ned ved dem. Sådan, at de ikke giver dig det fisk, der er 14 dage gammel. Okay. Du kan godt insistere på det. Lad os måske, om du ved noget om det. Til at starte med. Så kommer du til at vide noget. Og så tager de dig seriøst. Så fake it to make it. Noget af den, du har. Ja. Ja. Det ser simpelthen bare så frisk ud. Lige en sommer. Det er sommer, ikke? Det er sommer. Og det er nemt at have med at gøre. Hvor lang tid har det taget det her i alt for os at lave? Altså, udover 3 timers catfails, så seriøst, der er ikke 20 minutters arbejde overhovedet. Det tager ingen tid. Alle kan lave det. Så det er bare med at komme i gang. Lav noget ceviche. Bliv glad. Spis det. Det er sundt. Spis noget fisk. Spis noget grønt. Vær glad. Drik noget vin til. Klik på like-knappen. Klik på abonner-knappen. Hey, vi skal sgu da også smage på det. For fanden, Anders. Vi er nye i det her, åbenbart. Ja, jeg har aldrig prøvet at lave tv før. Jeg har simpelthen ikke prøvet at lave mad til nogen, der skulle smage på det før. Så flot, René. Jeg finder noget værktøj. Bang! Jeg kan egentlig godt lide ved sådan noget her, du ved. Jeg bruger næsten ingen salt, når jeg laver sådan noget, fordi jeg synes egentlig tit, at smager det bare bedre.
Det bliver sådan meget, på en eller anden måde meget nordisk, når, hvis man salter fisk for meget, synes jeg. Her, hvis man har lyst til det, så giv den noget salt. Hvis ikke. Jeg synes bare tit, at det smager godt, hvis det bare kun sådan smager rent af citron. Og surt. Jeg skal kun have en lille smule, jeg har lige spist, altså ikke fordi jeg ikke kan lide det. Du får den store, du har en stor dreng også. Skål. Tak. Jeg kan ikke komme og se, at du får en dårlig dag, hvis du får en kold bajer eller sådan noget. Iskold. For eksempel. Okay, det ser godt ud der. Jo, skal vi lige tage et billede? Vi skal tage et billede til Graham. For the Graham. For the Graham. Ja, sgu da din Graham. Det er jo ikke, det er jo ikke sådan en gammel mark på madfoto, vel? Nej, det kan man sige. Gør han også sådan noget? Her ned, helt ned i. Jeg er ikke sikker på, at Søren han har en telefon, der kan tage billeder. Han er fed, han er så rigtig fed. Ja, han er sådan meget... Ej, hvor fedt. Ja, ej, det er altså vildt, det der setup han har. Skal ud til en gang, man. Nå, men hey, semi-rå fisk og avocado og løg. Med sure ting og sager. Ja, fy for helvede. Jeg ved ikke, om hvis der er nogen, der har set en af de forrige episoder, så lovede jeg jo. Ja, du har lovet at være sur, det er det. Jeg har lovet ikke at være begejstret. Ja. Så fy for helvede, det smager dårligt det her, René. Ej, det er helt sygt. Ej, det er fejl, der fandme ikke en skid. Det er jo simpel mad, altså. Ej, hvor er det godt, det ikke er sådan mere saltet. Jamen, det er netop det, for jeg synes, jeg tit sådan, så kan man godt få sådan samme mundfornemmelse, som man har for eksempel i rødlaks eller sådan noget. Fordi det er saltet først, ikke? Mm-hmm. Jeg skulle bede om det her. Og ved du hvad, en sådan en iskold, altså hvor sveden løber ned af corona-bajer. Ja. I solen. Ja, så kan man så godt få to med det samme. Ja. Fordi ja, ja. Den første er væk nu. Jeg ved godt, vi står på en restaurant og sådan noget, men det er jo den samme historie med kokjord, du ved. Altså den første kokjord, hvis du kun får en halv liter, ja. Den siger jo... Jeg er fandme godt lide. Jeg kan generelt bare godt lide kakao, mand. Det må jeg sige. Fuck, det smager godt, det er. Mm. Ja, det kunne da være meget værd, som man siger. Satan. Lige give det her med til sin barn i madkassen. Ja, det er min datter vil ældste. Min søn vil nok smette ud. Han går på gylden, eller hvad? Ja, jeg vil bare gå ned og købe... De har sådan en automat, de kan købe ned i. Nå. Så første dag, han har fået... Du ved, så, når de når en alder, så får de sådan noget... Et kort til kantinen og sådan noget. Ja. Så jeg kunne ikke forstå, at det blev tanket... Så får jeg sådan en automatisk optankning. Mail, ikke? Jeg kunne forstå, at det blev tanket op allerede. Så han bare holdt fest ned i automaten, du ved. Han er. Er der andre, der skal have kold skål, du ved? Virkelig svært at være sur over det. Altså, men... Nå? Der ved man altså bare... Skal du have en kold skål? Skal du have en kold skål? Ved man bare, når man kommer, når han bliver gammel nok til at gå i byen, han bliver god at gå i byen. Åh oh, jo, han bliver dyr, når han skal være skibums i Val Thorens. Åh, du er sygt syg, mand. Nå, jeg svinger det her ned til de andre. Gør det. Ja, det er... Jeg har lovet at være konservativ, jo. Ja. En femmer.